Now tell me that doesn't give you a hard on. Undskyld, der var sindssygt mange mennesker inde i byen. Var det timing det perfekt? Hvor ser det godt ud. Mm. Men jeg tror, jeg har fundet en rigtig, rigtig god gave til min mor. Og ved du hvad? Et par Carlsberg kommer på bordet. Jeg har også købt en gave til dig. Og pludselig bliver samtalen meget hyggeligere. Skat, er det der, hvad jeg tror, der? Ja, det er en ring. Jamen, jeg tror, det var ikke du ville. Drik den afkølet og i godt selskab. Ej. Du ved, hun bliver så glad for sådan noget tingeltangel, ikke? Nu skal du bare se, hvad jeg har til dig. Rigtig dejlig varme skisukker. Sukker? Og nyd det, lige så længe det varer. Ah, kan det også være lidt fodkoldt? Ja, det er jo det. Carlsberg Pilsner. Brygget på det bedste, vi har. Hey, hey, hey. Dr. Bombay er tilbage. Dr. McDo's nye CD, Under the Kills, kan købes nu. How wonderful life is when you're in the world. På sådan en ganske almindelig onsdag skal man tidlig op, og man får det forkerte ben på sig, og intet går så glat som det skulle, og sikkerhedsselen er latterlig, og trafikken driller, og der er alt for mange biler, og for få parkeringspladser, og mødet er dræbende kedeligt, og man kommer sent hjem og vinder 7 millioner i Viking Lotto. Jackpot i Viking Lotto. 7 millioner. Dagen efter sådan en ganske almindelig onsdag skal man slet ikke tidlig op. Så starter udsalget i Fona og Megafona. Udsalg, kalder I det udsalg? Ja. Nej, det skal være billigt. Prisen skal længere ned. Jamen så Panasonic 28-tommer stereo TV til kun 2.999. Spar 2.000. Sådan, du så fristen ind. Hvor er det billigt. Kom til udsalg i Fona og Megafona. Vi ved, hvad du taler om. Også når det gælder priserne. Jeg er en lykkelig ikke-ryger. Så stik den også mig. Ikke-ryger. Bare en enkelt. Nej. Viljestyrke er ikke altid nok. Her kommer Nicorette Plaster ind i billedet. Slut. Bare en ud af fem måder at holde op med at ryge på. Nicorette. Hvor der er vilje, er der vej. Ring til Nicorette Backup på 70 15 52 52 og kom godt i gang med at blive ikke ryger. Til optagelse af denne scene blev der brugt en fantastisk foundation. Max Factor's Facefinity med Permaware. En ny holdbar foundation. Den har udviklet sig, den holder dagen lang. Time efter time. Når først du har lagt den på, bliver den ved med at se perfekt ud. As a makeup artist, I've never seen a foundation last longer. New Facefinity with Permaware from Max Factor. The makeup of makeup artists. Anden juledag på TV3. Der findes folk, som tror på spøgelser. Og det burde de også. Christina Ricci. Hej. Bill Pullman. Og spøgelset Casper. All he wants a friend. Bagefter, Donnie Brasco. En politimand går undercover i mafiaverdenen med Johnny Depp og Al Pacino. I'm not becoming like them, Maggie. I am them. Det er anden juledag fra kl. 20 på TV3.